tänder mina nissen upp. Kan hall upp till lissa tänder tän. Ska kutsa på, komma hjem fra fjerne lande. Bola så og så, rendre bo i sol. Det er en stor fornøjelse at kunne åbne denne særudstilling, som omhandler Svendborg Marineforenings historie gennem 100 år. Vi er meget taknemmelige for, at vi kan få lov til at benytte det her lokale og betragter det som værende en stor fordel. Det er svært at finde en bedre placering, hvor flere personer nødvendigvis passerer i forbindelse med benyttelse af biblioteket. Her får de udstillede effekter størst opmærksomhed, og vi håber, at det kan skabe interesse for vores historie og de aktiviteter, som er i Svendborg Marineforening. Det hele det startede med, at Nyborg Marineforening de lavede en udstilling i samarbejde med Nyborg Museum. I den forbindelse der havde vi Esben Hedegaard ned til, som foredragsholder i vores maritime foredragsrække, og der viste vi ham, at Nyborg Museum eller Nyborg Marineforening havde lavet en særudstilling med museet. Han syntes, der var perspektiver i det, og vi aftalte, at vi skulle foretage en ekskursion op til Nyborg og se, hvad de havde lavet. Da vi havde set den udstilling derop, der blev vi hurtigt enige om, at det var der nogle perspektiver i, som der også skulle afprøves her. Så gik der et par dage, så ringede Esben Hedegaard til mig og fortalte, at der var en mulighed for, at vi kunne låne det lokale her. Og det tilfældigvis var ledig hele marts måned, hvor vi også fejrede vores 100-års jubilæum. Museet stillede en af deres medarbejdere til rådighed, Jeppe Hørsholm, og biblioteket tilbød, at vi kunne trække på Jens Christian Horn Andersen. Fra os selv kunne vi ikke få bedre repræsentanter end Kurt Kølle, Kurt Kajsen og Fint Elyt, hvilket resultatet her er, at det vil I kunne se, når vi åbner. Jeg vil gerne takke vores borgmester for, at du gav dig tid til at komme og åbne udstillingen her, og Esben Hedegaard og Jeppe for den imødekommenhed og hjælpsomhed, som vi har mødt ved at finde passende effekter, som vi ikke selv har haft mulighed for at møde med. Tak til biblioteket for, at vi måtte disponere over det lokale, og I ville stille
lidt mundgodt til rådighed i forbindelse med åbningen. Sidst og ikke mindst en stor varm tak til de tre ildsjæle, så I har virkelig lagt meget energi og stort arbejde i denne udstilling. Det er jo ingen sag at få budskabet om Svendborg Marineforenings 100 år frem i lyset, når tre så kompetente personer påtager sig opgaven. Med disse ord vil jeg gerne klippe snoren over og klare udstillingen på åben. Skal vi? To klipper sammen. Ja. Kan vi prøve? Kan vi se, om saksen virker? Ja, det er nok. Skal vi? Du kan få det stykke der i midten. Hermed er udstillingen åben. Ganske kort vil jeg selvfølgelig gerne sige hjerteligt tillykke med jubilæet i dag. Det er jo en rigtig stor dag. Der er også mange arrangementer i den anledning her i dag og i morgen. Det er fortjent. Jeg glæder mig til at tage en del i en del af det. Og få lejlighed til også at sige lidt sær på et senere tidspunkt. Det jeg synes er rigtig godt ved den her udstilling, det er at man nu får andre også mulighed for at få et indblik i, hvad I foreningen har arbejdet med, og hvad I foreningen står for. Det åbner man lidt for her, og så kunne det jo være, at der var nogen, der også fik lyst til at lægge vejen forbi den flotte marinestue, I har nede på havnen, og som jeg er rigtig glad for at være med til faktisk at få til at lykkes, at det kunne lade sig gøre. Udstillingen er åben. Tak for ordene. Jeg er glad for at kunne være med i dag. Håber, at det bliver et fremragende jubilæum. Det er ikke i tvivl om, det gør. God fornøjelse med udstillingen. Tak for ordet. Og så skulle der være et glas vin her til, eller en dansk vand til dem, der har lyst. Det kan være, hvis man tager et glas og går frem. Det er alt sammen falsk. Ja, det var altid, det var
Som formand for Svendborg Marineforening vil jeg gerne byde jer velkommen til indvielse af denne flotte blåbastion. En særlig velkommen til alle vores maritime gæster. Det er nok lidt af en tilfældighed, at det er Marineforeningen, som står for denne del. Da vi for godt 4 år siden flyttede ind i lokalerne her i det smukke pakhus, var der flere af Svendborg Marineforeningens medlemmer, som ønskede, at der skulle rejses en flagbastion til erstatning for den flagstang, som tidligere havde præget området her. Maritim Center var også interesseret i at medvirke, så vi tillader os stadig at betragte det her som et fælles projekt. Da vores jubilæum nærmede sig, begyndte vi at søge fondsmidler for at undersøge, om det i det hele taget var muligt at skaffe et økonomisk fundament. Da det første tilsagn var i hus, så blev vi enige om der kunne være flere fonde, som skulle have lyst til at deltage med at bidrage. Der skal derfor lyde en stor tak til de fonde og virksomheder, som har dannet grundlag og jeg vil her nævne Fionia Fond, Fonden for Svendborg Sparekasse, Nordea Fonden og C.C. Jensen. Der skal også lyde en stor tak til Jørgen Skovgaard for Tony Madsen og J.C. Clausen for fundamentsarbejde og opstald. Og smedemester Preben Sørensen for betonankre og vores egne medlemmer med deres frivillige arbejde. En stor tak til Ring Andersens værft for det flotte træarbejde. Har virkelig lavet et stykke arbejde af en høj kvalitet. Tak til Svendborg Havn for arbejde omkring de indledende arbejder og myndighedsbehandling. Tak til Svendborg Kommune for tilsagnet om at friske området op her hen over sommeren. Da vi for nylig afholdt generalforsamling, fik vi tilsagn fra en gruppe af vores medlemmer om, at de ville påtage sig hvervet med at passe flagbastionen ved at flage på festdagene. Denne her flagbastion, den skal stå og virke som en maritim modtagelse til af de gæster, som ankommer til Svendborg af Søvejen. Hele det maritime Svendborg kan nu glæde sig over at eje en flot maritim symbol. Skulle der være nogen på pladsen her, som kunne være interesseret i at indgå i en vagtørn med at passe flaget, så er I hjertelig velkommen til at henvende jer i Marineforeningen, og så vil vi inddrage jer i vagtørnen. Og med disse ord, så vil jeg kommentere klar ved flaget. Klar over alt. Hej, flaget. Bob.
opmærksomhed et øjeblik. Som formand for Svendborg Marineforening, så vil jeg gerne byde velkommen til vores 100-års jubilæumsreception. En særlig velkomst til vores borgmester Lars Erik Hornemann, havmester Hans Søby, Søværnets Tamburkorps, distriktsformand Ole Julesrud, foranværende landsformand Otto Lichtenberg, repræsentanter fra Fonde, repræsentanter for Marine og Marinehjemmeværn, som er kommet sejlende hertil, myndigheder og forsvars positive foreninger, vores annoncører og gode venner fra de øvrige marineforeninger, sidst og ikke mindst til vores egne medlemmer og deres ledsagere. Da vi for godt et par år siden begyndte at planlægge dette 100-års jubilæum, var det jo langt ude i fremtiden. Men nu står vi her, og nu er det dagen. Og jeg overdriver ikke, hvis jeg må sige, at der er lagt meget stor energi og entusiasme i at planlægge dette jubilæumsår. Vi havde ambitioner om at festligholde jubilæet, således at der kunne være et bredt spænd af jubilæumstilbud over hele året. Og her kan nævnes besøg af Søværnets patruljefartøj og Marinehjemmeværnets repræsentanter, hvor vi har mulighed for at komme ombord. Særudstilling på Svendborg Bibliotek over Marineforeningen gennem de forløbne 100 år. Opstilling og indvielse af flagbastion, som vi lige har foretaget. Og så den her jubilæumsreception. Og i morgen der har vi galamiddag ude på Svendborg Handelsskole, hvor vi er 320, der skal ud og hygge os sammen. Så på søndag så vil vi tage rundt til de tidligere formænds grave og lægge blomster og markere dem. Så den 3. juni, der har vi lejet Rottefælden for en lukket forestilling for Marineforeningen, og det glæder vi os rigtig meget til. Og i september måned, der tager vi på en flerdagstur over til maritime seværdighed over på Sjælland. Vi skal op og se Sjællands Odde, vi skal op og se det maritime museum i Helsingør, og vi skal ind og se den blå planet på Amager. Og så slutter vi året af med en julekoncert på Svendborg Teater, som også er beregnet på Svendborg Marineforening. Det foregår den 13. december. Og så tror jeg, vi trænger til at slappe lidt af over på hele det overflødighedsorden af begivenheder. Når dette program er gennemlevet, så vil jeg håbe, at vi kan se tilbage på et jubilæumsår med glæde og gode oplevelser sammen med gode venner. Hvis jeg kort skal rise foreningens historie op, så skal jeg nævne følgende kendetegnende elementer. Foreningen har haft et godt og solidt medlemsgrundlag.
dog lidt svingende i de 100 år, vi har eksisteret. Foreningen har indtil 1996 været i lånte lokaler på restauranter. Her har vi selvfølgelig ikke altid kunnet disponere over lokale, og derfor var aktiviteterne begrænsede. I 1996 fik vi fået nogle eget bord. Vi flyttede ind i egne lokaler. Havnegade 3, det vi også kalder klosteret. Det var starten på en gunstig medlemsudvikling. Vi kunne nu selv bestemme, hvornår vi skulle mødes, og aktivitetsniveauet steg med mange interessante foredrag og kammeratskabsaftener. Det var aktiviteter, som tidligere marineforeningen. Det var aktiviteter, og det fik tidligere mariner til at melde sig ind i marineforeningen. Da vi fejrede vores 90-års jubilæum, der kunne vi også afholde sendmandsmøde. Det foregik, der havde vi kammeratskabsaften her i de her lokaler, og havde en rigtig hyggelig aften. Det var virkelig noget, der gav os meget positiv omtale. Og Søværnets Tamburkorps satte også ved den lejlighed et festligt præg på byen. I 2010 der flyttede vi ind ved siden af. En bedre placering kunne vi ikke få. Nu kan vi tilbyde orlovsfartøjer at sejle lige til vores hoveddør. Det har således haft en positiv indflydelse på tilgangen, at vi i dag kan konstatere, at vi er nu ca. 370 medlemmer. Jeg vil gerne benytte lejligheden til at sige tak til alle vores medlemmer, for I skaber en rigtig god atmosfære i foreningen, som virker tiltrækkende på nye medlemmer. Og her på det sidste også en del unge medlemmer. Vores økonomi er god, sikkert også efter dette jubilæumsår. Vi har en marinestue, hvor vi kan være ca. 20% af medlemskaren. Eller hvor ca. 20% af medlemskaren kan samles på en gang. Vi kan låne plads her i Maritim Center, når vi har nogle særlige arrangementer, ligesom for eksempel det her i dag. Men der har vi jo nogle udfordringer med det her med årstidens begrænsninger, for det er jo ikke altid lige let at fyre op. Personligt der er jeg meget stolt og ydmyg over, at jeg tilfældigvis beklæder formandsposten her, hvor vi runder de 100 år. Jeg ved, at vores medlemmer med stolthed fortæller om deres medlemskab og det gode fællesskab og de traditioner, vi står for. Jeg vil gerne slutte jer og bede jer om at rejse jer op og udbringe et trefoldigt leve for Marineforeningen. Marineforeningen, længe leve! Hurra! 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 Og så vil jeg godt slutte af med at give ordet til vores toastmaster, Niels Markussen. Han vil styre slagets gang her, og du har lige et par praktiske ting at sige, Niels. Ja, også fra mig skal der lyde et velkommen til marinen, vores gæster, vores egne medlemmer, og hvem der i øvrigt har smidt sig ind ad bagdørene uden legitim adgang. Det er der et par stykker, der har jeg set. Det er nu lige meget, de skal være velkommen alle sammen. Hvis der er nogen, der ønsker ordet her i eftermiddag, så bedst de lige henvende sig til mig. Og hvis det er nogen, der har det med at gå i selvsving og vil snakke i flere timer, så forbeholder jeg mig ret til at bryde ind i det. Det tror jeg nok heller ikke, der er. Indledningsvis så vil jeg gerne give ord til vores nyvalgte borgmester, Erik Hortemann. Værsgo, Erik. Ja, tak for det. Hjerteligt tillykke med jubilæet til jer. Os alle sammen kan jeg vel næsten sige, ja, jeg har fundet nålen frem. Og jeg er faktisk rigtig stolt af, at jeg fik den der tilbage i 2006. Måske som næsten et af de yngste medlemmer på det tidspunkt. Og i hvert fald som landkrabbe, der så det ville noget, men som interessemedlem kunne det lade sig gøre at bøje reglerne, så jeg kunne få lov at være med. Og jeg er dybt beæret over, at I inviterede mig med i jeres kreds. Også tillykke med den flotte flagbastion, der nu netop er indviet.
Jeg synes måske, det blev lige lidt for lavt, det vi forsøgte med saluten. Og jeg kom til at tænke på, at de gange, jeg så har haft fornøjelsen at være med, blandt andet i marinestuen i den lille gård, den gamle marinestue, at der sagde vi jo gerne, at det var Grete Randrups læserbrev, vi pakkede den her kanon med. Om det er det, vi har glemt denne gang, Erik, kan være forklaringen. For hun er jo stadigvæk flittig, må jeg sige, så vi kunne sagtens have fundet nogle læserbrev i hvert fald. Nå, i Danmark er vi jo, har altid talt om, at vi er et foreningsland ud over alle grænser, kan man næsten sige. Altså, sætter man to danskere sammen, jamen så opstår der en forening. Sådan har det været i flere hundrede år. Det galt også for Svendborg Søfolk. Fra 1850'erne faktisk begyndte man at etablere foreninger, som varetog også interesser for søfolk. På det tidspunkt, de foreninger findes ikke mere. Men mange af dem varetog opgaver, der handlede om økonomisk sikring ved forlis, ved død, ved de frygtelige hændelser, som jo havde betydning for familierne på det tidspunkt. Opgaver, som der ikke var en velfærdsstat til at tage sig af. Det er heldigvis ændret. Men i 1914 blev der dannet en forening, der viste sig at være rigtig meget levedygtig. Det var Marineforeningen her i Svendborg. Og den er dermed også en af landets ældste marineforeninger, da den først jo blev dannet i 1913. Vi ved alle, at 1914 var fødselsåret, og derfor har vi så 100 års fødselsdag og 100 års jubilæum her i år. Det er selvfølgelig bemærkelsesværdigt, og dog vil jeg sige, der kommer jo flere og flere 100 års fødselsdag. Som borgmester har jeg jo fornøjelsen, og selvom jeg er nyvalgt, så har jeg jo prøvet det før, kan man sige, så det der med at besøge 100 års fødselarer er jo også en del af en borgmesters opgave. De fleste gange er jeg jo mere end velkommen, for de er jo venlige mennesker, de ældre mennesker, og glad for, at jeg så også kommer forbi jer på vegne af byrådet, eller kommunen ønsker tillykke med fødselsdagen. Og jeg er glad for, at jeg selvfølgelig også kunne være med her til den her 100 års fødselsdag. Jeg har som sagt en vis erfaring med 100 års fødselsdag. Ofte er indtrykket jo, at der selvfølgelig følger lidt skavanker med at være 100 år. Det er ikke det indtryk, jeg får, når man kommer her i Marineforeningen, at så har vi med en fødselar at gøre, som i den grad sprudler af kraft og energi. Jeg skal så også sige, at nogle gange til de her 100 års fødselsdag, der bliver jeg altså også overrasket over, hvor meget en 100-årig som person magter at deltage i og følge med i, det kan man virkelig også blive imponeret over. Men det er jo rigtig, rigtig forskelligt. Men heldigvis så er dagens fødselar altså super stærk og levedygtig. Foreningen er en af de største, som formanden også nævnte, og medlemstallet har været stigende. Det er en erfaren forening. Kun 10% af foreningens medlemmer er under 50. Og selvom jeg er medlem, jamen, så er jeg jo ikke en af dem desværre, som trækker gennemsnittet så meget nedad. Og vi må jo så leve med, at der er de her 10%, som er under 50, og på trods af deres uerfarenhed og så videre, så er der jo så andre mere voksne, der kan tage sig af den. De bliver jo også voksne på et tidspunkt, og vi skal jo være rummelige. Et eller af tidens ord, det er inklusion, og på den måde kan man jo sige, at de ældre tager sig så også af de yngre og får den med på en god måde. Og jeg er sikker på, at foreningen netop med den kreds af stabile, pålidelige og erfarne medlemmer, der er, vil. Vi kan sige, at der er 77% af medlemmer, der er over 60 faktisk. Og der er endda 3, der har mere end 60 års erfaring. Og nu stod jeg så ved siden af Frede, som kunne fortælle mig, at han faktisk havde svejst den lysmast på for 36 år siden, der står lige ude ved siden af flagbastionen. Og heldigvis stod han der, for der var en anden, der sagde, at jeg skulle se at få den flyttet, for den stod i vejen. Og Frede er stolt over, den står der endnu, og har med tidens tand, og den står nemlig flot. Jeg tror, at foreningens levedygtighed i høj grad skal tilskrives foreningens dobbelte formål. Det følger af foreningens formålsparagraf, at man dels skal arbejde for at styrke nationens interesse for søværn, søfart, og dels for at styrke kammeratskabet mellem medlemmerne. Det giver god mening, og det er et formål, som man ikke kan overlade til velfærdsstaten. Disse formål forfølger
foreningen med en overflod af aktiviteter, som mange yngre bliver helt forpustede ved at se, at man overhovedet sætter i værk. Det er lige fra det sådan mere militante med skydning og øvelser i at blive bedre til det, til det mere fredfyldte med dans og kortspil, travaljeordning, pusning osv. osv. Mange, mange super gode aktiviteter, og jeg vil da heller ikke undlade at nævne de her mariehøns, som jeg måske næsten synes, det er mest charmerende overhovedet ved foreningen, at man også forstår at skabe det sammenhold, og det som det jo også giver af en helt anden dimension, at kvinderne er med, og synes jeg, det er så sødt det med det der mariehøns. I er altså garanterne for, at vi kan modtage kongeskibet, Thetis, Rota, mange andre flådefartøjer, at vi får det gjort på en ordentlig vis, og derfor er jeg rigtig, rigtig glad for på kommunens vegne, at I er her, værner om stolte traditioner, som ellers kunne forsvinde, men Svendborg er en søfartsby, og det er I om nogen med til at sikre, at de traditioner holdes ved live, traditioner, som alle værdsætter, men som det er utroligt farligt at tage for givet. Heldigvis har foreningen, nu gentog formanden, så heldigvis en god økonomi. Jeg vil ellers sige nogle gange, når jeg sætter mig til et møde med Erik, og vi kommer til at tale om økonomi, så bliver ansigtet lagt i mig bekymrede folder, og jeg sidder hurtigt med helt dårlig samvittighed over, hvordan det her og nu skal komme til at gå. Jeg læste også på hjemmesiden, at, og ved selvfølgelig, at der er styr på økonomien, og det ser fornuftigt ud. Og når man sovnes, nu er jeg jo så tidligere landmand, og jeg ved så, når man selv giver udtryk for, at økonomien er god, ja, så er det jo ikke helt tosset. Altså, i Vestjylland ville man muligvis, jeg kender nogle landmænd i Vestjylland, hvis at de har en fremragende høst, så laderne, de kan simpelthen ikke rumme det her korn, så kan de, hvis det, så kan de så lige bevæge sig til at sige, at ja, høsten har skuffet til den gode sige. Foreningen har nu langt om længe også fundet den rette placering. Det er jeg glad for, at vi kunne hjælpe sig med for nogle år siden, Erik. Det er jo almindeligt, at de unge de flytter lidt rundt. Det gjorde for Marineforeningen også, men nu kan man sige, nu ligger man der, hvor man skal være, for mig at se. Og jeg er glad for, at I også er glade for at være her, hvor rammerne er til en marineforening. Den flotteste bygning på havnen og de nye lokaler danner en naturlig og værdig ramme om foreningens virke. Og flagbastionen cementerer, synes jeg, simpelthen placeringen, og at det er her, det skal være modtagningen og indsejlingen til Svendborg. Det er jeg meget, meget tryg ved, det er jer, der repræsenterer Svendborg på den bedste måde her. I dagens anledning skal I naturligvis også have en fødselsdagsgave. Nu er det jo ikke altid noget at, nemt at finde noget til en 100-årig. Ofte så bliver det jo noget spiseligt, men af hensyn til tænderne, også tit noget, der ikke er for hårdt og dermed drikkeligt. Det tænkte jeg jo så, det er jo ikke lige jeres boldgade, det der med det drikkelige. Og så er I så mange, så det duer ikke. Derfor så er der aftalt, at kommunen faktisk sørger for at bidrage med musik til festen i morgen. På den måde at forstå, at Peter Mosgarten er med til at sætte rammerne for den rigtige start og optakt til festen. Så det glæder jeg mig til, og håber også, at I vil sætte pris på det. Men nu er I jo ikke sådan, så vi behøver at tage så meget hensyn til det der med tænderne, fordi der er masser af levedygtighed. Og derfor så er vi jo så heller ikke så bange for at give jer et mere langvarigt forbrugsgode. Og derfor så ved jeg jo, at der har været et udtalt ønske om parkeringspladser her på havnen. Og det var der jo rift om. Og det er sådan, at jeg stort set må lægge armen med alle andre interessenter omkring havnen for at forsøge at imødekomme bare lidt af det ønske. Og derfor kommer jeg faktisk med en gave på to parkeringspladser til jer. Det lyder ikke så meget. Og de ligger heller ikke lige uden for døren, som jeg allerede har været spurgt om, om ikke vi kunne få lov at holde lige uden for døren. Men jeg håber, I er glade for dem alligevel. Det er dog en start. Og lad os så se, hvad tiden kan bringe, for der kommer til at ske ting på havnen nu her i de kommende år.
Jeg er glad og stolt over, at vi i Svendborg har en stærk og levedygtig marineforening. Jeg er rigtig, rigtig stolt over det stykke arbejde, som I gør, og tryg med det. Pænt, nydeligt, ærværdigt, ansvarligt, som I tager fat på de ting, I har med at gøre. Rigtig hjertelig tak for det. Og så synes jeg også gerne, at jeg vil have lov til at udbringe et leve for Svendborg Marineforening og for alle medlemmerne, og ikke mindst selvfølgelig formand og bestyrelse, som jeg synes har gjort et fremragende stykke arbejde. Svendborg Marineforening, længe leve! Hurra! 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 Tak skal jeg have. Jeg vil gerne give ord til vores distriktformand, Ole Lundsru. Værsgo. Halløj! Nu er det jo dejligt nemt. Efter Niels sagde, lad være at gå i selvsving. Så jeg har taget 8 sider fra, for en sikkerheds skyld. Og de sidste 2 sider, de er skrevet med meget store bogstaver. Ikke fordi jeg ikke kan læse dem, men det er velment. Herre borgmester, æresmedlemmer, gæster, mine damer, marineforeningskammerater i Svendborg Marineforening. Det er mig en stor glæde her i dag at kunne overbringe landsformanden og landsbestyrelsen lykønsninger i anledning af Svendborg Marineforenings 100 års jubilæum. 100 år er jo lang tid, når vi ser frem i tiden. Ser vi lidt tilbage, er tiden gået ufattelig hurtigt. Men der er jo sket meget i den periode. For en forening som Svendborg Marineforening har der gennem tiderne været op- og nedture. Men I har dog gennem alle årene formået at holde skruen i vandet. Ikke mindst i de senere år, hvor I først til mange store overraskelser gik i kloster, og så hos nonnerne. Måske var det her, I lagde grund til tanken om at rykke endnu tættere på havnen. Det er jeres nuværende domicil, som I kan være utrolig stolte af. I har også forstået, takket være bestyrelsens arbejde, at gøre medlemmerne positive og interesserede i at løfte Svendborg Marineforening til det niveau og den respekt, der står om foreningen i dag. Så fortsæt med det. Jeg vil gerne hermed personligt takke for det gode samarbejde, vi har haft i Distrikt 7 med Svendborg i den tid, jeg har været distriktsformand. Tak skal du have. Det er altid glæde at møde jer med stor og positiv opbakning med møderne. Med disse ord skal der herfra lyde et stort tillykke med 100-års jubilæet og ønske om god sejlads fremover. Well done. Så har jeg lige et par småting her, jeg gerne vil have lov at ordne. Ja, nu skal det ikke gå for langt væk. Der er telegram fra landsbestyrelsen. Så er der her en lille skjold. Du har jo hentet træplanen i forvejen. Og til dig. Og det er fra distrikt 7. Og det er billedet af formanden. Det skal jeg nu. Ja. Men landsbestyrelsen vil gerne også ønske hjertelig tillykke, og det bliver med denne lille ting, der er i kassen. Problemet er jo, hvad gør man med tingene i Svendborg Marineforening, fordi der er ikke mere plads. Men I finder nok plads i en fregatlampe, og den er nummereret. Tillykke med det. Det er ikke fordi, jeg synes, vi skal råbe halleluja, men han er sagt et hurra, men skal vi ikke spare på stemmen lidt? Til næste omgang.
Ja, tak for de smukke ord, Ole, og tak til vores borgmester for ligeledes de smukke ord. Jeg vil lige tillade mig at læse telegrammet op for vores landskontor. Kære afdelingsformand og kammerater i Svendborg afdeling, på vegne af Marineforeningens landsbestyrelse bringer jeg vores hjerteligste lykkeønskninger i anledning af 100-års jubilæum for stiftelse af Marineforeningens afdeling nummer 4 i søfartsbyen Svendborg. Afdelingen har gennem årene fastholdt en støt kurs med god fart over grunden, og I har markeret afdelingen på forbilledet vis lokalt såvel som på landsplan. På Danmarks Marineforenings vegne ønsker jeg jer alle i afdelingen en god vind fremover de næste 100 år. Med venlig hilsen, Ole Løje Jensen, landsformand. Ja, så vil jeg gerne give ord til chefen for Rota. Og jeg må jo indrømme, der er sket meget siden min unge dame, men det er nemlig en dame. Og hun her, Rebecca. Værsgo, Rebecca. Ja, der kan man bare se, men lidt skulle der jo også gerne ske. Alligevel. Hun er heller ikke så stor. Kære Svendborg Marineforening, jeg vil på vegne af Rotas besætning sige rigtig stort tillykke på denne store dag for jer. Jeg ved, I havde håbet på, at jeres adoptionsskib Thetis ville komme herned. Og Thetis er desværre på værft, så jeg håber, I vil nøjes med os. Vi er i hvert fald rigtig glade for at være her. Og så faldt det jo også til gode, at Thetis ikke kunne. Det er jo deres tab og vores gevinst. Jeg vil dog sige, at besætningen på Rota ikke er helt ukendt med Svendborg og Svendborg Medie Marineforening. Det er nemlig den besætning, der før sejlede orlogskutteren Thurø. Og Thurø blev bygget hernede på Svendborg Skibsværft og har også været her til deres 40-års jubilæum. Det er ikke så meget, besætningen kan huske fra det, andet end at det Marineforeningen var nogle utrolig gode værter. Jeg var desværre ikke selv med. Men i anledning af jeres store dag, så vil jeg gerne overrække et våbenskjold fra patruljefartøjet Rotor til dig, Jack. Og ønske jer stort tillykke. Og jeg kan jo da kun sige, at vi er rigtig glade for, at det lige netop var jer, der kom. Så rigtig mange tak. Det vil komme til at bryde vores væg i Marineforeningen fremover. Det var godt. Og så kan jeg gøre opmærksom på, at vi jo holder åbent skib de næste par timer over på Rota. Så hvis der er nogen, der har lyst til at komme over og se, hvordan et patruljefartøj ser ud her i nyere tid, så er I meget velkommen. Jeg har ikke flere på talelisten. Hvis der er en enkelt, der skulle brænde ind med et eller andet, som vedkommende har lyst til at sige, så er det nu. Og hvis ikke der er, så... Ja, hvad her du? Ved du hvad, der er en Kai Ove, der gerne vil sige et par ord op og rykke med Marineforeningen. Ja, ja. Lidt har jo så også ret, men det skal der op her. Tillykke med jeres jubilæum, og jeg vil gerne sige tak, for at vi også blev inviteret til at komme herover og deltage. Det, der faldt mig lidt for brystet, det var, at I havde vundet i klosteret. Og der var jo en lille historie om, ikke også, at når sømanden ikke ville komme det ene sted, så måtte man komme det andet sted. Var det ikke noget med det? Den synes jeg, I har glemt lidt historie. Nonnen kom til sømanden ved at give dem huslokaler, ikke? Jeg vil bare sige tusind tak for, at I har lavet et stort arrangement, og vi er også glade for, fordi vi føler over på Langeland, vi har en lille opbakning for jer også. Og gør, at vi gør, hvad vi kan for os at få det op at stå, og vi har også begge herfra. Tusind tak. Ja, så tror jeg ikke, at der var flere. Og så mener jeg, at det er ved at være tid, at vi får lidt musik fra Karolinsbordet. Var det noget? Ja.
Tak skal I have. Og så vil vi synge en forårsvise. Nu går våren gennem Nyhavn. Stedet den kunne gå hen, det var indtil den lille café her ved havnen. Gider ikke høre på mig. Thank you.
som handler om mariner, om orlovsgaster, sådan som de burde se ud i gamle dage. Og den er fra operetten Pinafore. Og det er en sang, som i stykket er skrevet af admiralet. Og sådan er, hvordan en orlovsgast ser ud i en admirals øjne. Og hvordan det er i virkeligheden, det ved I meget bedre selv. Tak for i dag.